jer, hvordan man går i krig. For når man kommer godt i gang, så lyder skud, skål og skrig. Jeg er den sørste krigsstrateg, så lyt til mig, I tumper. For så vil jeg fortælle jer om bål, brand og bomber. Der ryger måske 1000 mand i svinget eller mere. Men pyt med det, vi rekrutterer bare nogle flere. Våbemod og 1000 sække krudt. Det blander vi med tamre landsoldater. Og til slut, der rester vi vores tyske fjender over sagte ild. Det er godt, vi har så mange mænd. Vi klarer nok lidt spild. Og hjemme venter tyske mødre sønderne. De håber, at deres frit han vender hjem. Hvad tror de selv, de tåber? Fik de det hele med?